Jeg suger på kulturen. MC Challen. Lyriske Akademers. Jeg suger på kulturen, der skænker mig tanker. Jeg er nede med hiphop sammen med de andre. Hvem er det? Det lyriske og akademer. Så sammen har vi jo sugen på kulturen, ikke glas. Hop er død, tør du sige det til min fæs. De regler kan jeg vist skrev, har du vist ikke læst. Skuffet, du kan ikke gemme dig i noget flot tøj. Jeg er en rimsmød, der giver dig et verbalt blåt øje. Vi kører i alle zoner, spiller for jeres kroner. Vi kommer rundt i landet og ripper mikrofoner. Det er vores stil, og vi gør det med bravur. Hip-hop-kultur, den er god, hvis du er sur. Alle vil have penge, det er ligesom George Bush. Så jeg krøller indendøren og tækker med min tus. Røgen stiger opad, ja den er god. Jeg er nede med kulturen og ikke Anders Fogh. Savner dit James som han beviste sin kunde. På en åben mikrofon spytter jeg rim med munden. Hvis ikke det var med munden, var det break på ryggen. Rund i nolium, men ud af jord, så prøver vi sgu lykken. Jeg er ikke punk eller ikke pop. Jeg kan godt lide funk, men elsker hip-hop. Det er i mit hjerte 24/7. Du hørte hvad jeg sagde, og det er ikke liv. Glasuren på kulturen, vi er nede med hiphop. Så kom tag en lytter, for stilen den er tip-top. Her er der ikke plads til en skjolder, kun til de ægte mikrofonholder. Glasuren på kulturen, vi er nede med hiphop. Så kom tag en lytter, for stilen den er tip-top. Her er der ikke plads til en skjolder, kun til de ægte mikrofonholder. Jo, MC Chal, hvad synes du om DSB? Toget skal sgu være fyldt med graffiti. Okay, jeg forstår, men hvad synes du om politi? Det danske politi, dem kan jeg sgu ikke lide. Jo, Chal min man, kan du huske gamle dage? Undskyld min bror, jeg hørte ikke hvad du sagde. Jeg talte om dengang vi hørte rap første gang. Ja man, hvad var det for en sang? Jeg tror det var Curtis eller Grandmaster. Det var på kassette på din boombuster. Hey akademer, skulle du ryge en joint til den lyriske han fyre op? Du bliver blind på øjnene. Kan vi godt, hvad siger du? Den lyriske. Det lyder fedt, men er du klar, når vi fyrer til? Glasuren på kulturen, vi er nede med hiphop. Så kom tag en lytter, for stilen den er tip-top. Her er der ikke plads til en skjolder, kun til de ægte mikrofonholder. Glasuren på kulturen, vi er nede med hiphop. Så kom tag en lytter, for stilen den er tip-top. Her er der ikke plads til en skjolder, kun til de ægte mikrofonholder. Hey DJ, tag os udefra.